Her ser vi en enzell Mikroorganisme, et såkaldt tøffeldyr. Vi ser cellerne igennem mikroskopet i et diffusionskammer. Cellerne er blå, fordi de har optaget et kemisk stof, som hedder pyrrolin, som udsender blåt lys, når den bliver belyst med UV-lys, som her i fluorescensmikroskopet. Tøffeldyrene optager pyrrolin og transporterer det fra kilden i venstre side og over diffusionsbarrieren til højre side, hvor der til en start ikke var noget pyrrolin. I denne optagelse ser vi tøffeldyrene ved kombination af normalt lys og fluorescens, som udsendes af stoffet fluorantin. Det hører ligesom pyrrolin til gruppen af pH-forbindelser, eller på dansk tjære stoffer, der optræder som kirlige for urinier i for eksempel jord. pH'er er vandskydende, de foretrækker at omgive sig med fatstoffer. Derfor optager tøffeldyrene dem i deres fatholdige cellemembran. Når der også er normalt lys til stede, kan vi se de transparente tøffeldyr uden pH. Med vores forsøg har vi for første gang kunnet vise, at tøffeldyrene kan mangedoble den hastighed, som pH'erne spredes med i mikroskaler, som vi for eksempel har i jordens porer.